så min videodagbog nummer 3. Som I nok kan se, står jeg i nogle uvante omgivelser. Jeg står i Gigantium svømmehal, hvor jeg skal ud og lave min morgencardio i dag. Der er sket meget siden sidst. Blandt andet kan jeg ikke rigtig passe min badedragt mere, så den bliver jeg nødt til at binde nogle knuder på, for at kunne svømme selvfølgelig. Jeg har kæmpet rigtig hårdt i de her 14 dage, så jeg er sikker på, at jeg har tabt det, jeg skal. Og jeg håber selvfølgelig mere til, så jeg ikke rører ud. Ja, så er jeg så været ude at svømme 1 kilometer nu, så det er min morgencardio. Jeg har svømmet her i det dejlige bassin med min veninde, der står og filmer nu, så nu er vi ude og have det sjovt og op og prøve rutsjebanen.